Her på Tandlægeklinikken på Enghave Plads er vi konkurrencedygtige på prisen, uden at vi går på kompromis med kvaliteten. Og det kan vi, fordi vi er en stor klinik. Vi bestiller hjem i store mængder, og dermed får vi billigere priser på vores varer. Alle vores tandlæger bruger det samme slags bord til den samme behandling. Vi har ikke noget spildmateriale, vi har orden i sagerne, og det kommer dig til gode. Hos os vil du ikke modtage en regning som en overraskelse. Vi laver aldrig bare den dyreste løsning. Vi taler først sammen om, hvad der passer bedst til dig. Er det den store forkromede løsning, det vi kalder Rolls-Royce-modellen? Eller er det mellemløsningen, f.eks. en krone eller en simpel bro? Eller er det den lille model, som måske kun holder i 5-10 år, men er fuldstændig funktionsdygtig? Det vigtigste er, at vi får stoppet sygdommen. Hos os kan du fordele din regning over flere måneder i en afdragsordning. Det er oprettelsesfrit, det er gebyrfrit og det er rentefrit. Det koster altså ikke mere, end det normalt vil gøre. Hvad er fidusen for os i det? Ikke meget. Vi betaler din rente til banken for at få pengene udbetalt. Til gengæld kan vi sætte dem ind på vores eget lån og betale lidt mindre i rente der. Det går ikke helt op for os, men forhåbentlig bliver du lidt gladere for at være her hos os på Enghave Plads.